I dag har jeg et ønske om, at vi sammen kan danne en kæde af lys omkring de mennesker, som har det svært. Dem, som er fyldt med sorg og smerte. Dem, som har et formørket sind. Det er et vilkår for os mennesker, at vi oplever sorgen og smerten. For mange, der ligger den så dybt, at det er det eneste, de kender. Det er et livsvilkår, som de har båret på hele livet. Der er også mange af os, som har oplevet sorgen og smerten på andre niveauer. Både bevidst og ubevidst. Det formørker vores sind, og det begrænser vores udsyn og vores tro på vores eget værd og hvad der er muligt for os i det her liv. Så jeg håber, du vil være med til at forbinde dig til et netværk af lys, som vi sammen trækker ind på jorden og sender videre til de mennesker, som selv har svært ved at række ud og bede om hjælp. Du kan sidde ned, og du kan også stå, så du fornemmer hele den styrke og kraft, som kommer, når du forbinder dig til jorden og til lyset. Så du på den måde bruger hele din krop og hele dit menneskevæsen til at forbinde dig. Fornem dine fodsåler mod jorden. Fornem den styrke og kraft, du modtager fra moder jord. Lad nu energien fra dine fodsåler forplantes op til hele din krop, mens du fornemmer styrken og kraften inde fra jordens kerne, som forplanter sig til hver en celle i din krop. Mens energien arbejder opad, fornemmer du, at du bliver strukket mere. Rettet ud. Rettet ind. Din rygsøjle hæver sig. Skuldrene synker ned. Brystkassen åbner sig. Vend dine håndflader fremad. Stå her lidt, mens du tager et par dybe indåndinger. Med ny, livgivende energi og kraft. Husk at være let og afslappet i hele kroppen. Hvis dine hænder får lyst til at bevæge sig længere ud, så lad dem gøre det. Måske vil din krop læne sig lidt mere bagud, når din brystkasse åbner sig mere og mere. Måske synker nakken og hovedet bagud. Det vigtige er at have et flow i din krop. Lad den frit bevæge sig, som energien arbejder for og i den. Lad den frit bevæge sig. Og imens du står her, arbejder energierne omkring dig. Åbner dig. Gør dig klar. Fornem søjlen af lys omkring dig. Din trygge kerne.
lyset som blidt og kærligt forplanter sig til hver en celle af din krop. Åbner dig, vækker dig, forbinder dig. Fornem, hvordan du er en del af et større netværk. Af mennesker. Af andre lysende sjæle og lysvæsner fra de højere lag af bevidsthed. Måske fornemmer du dem i rummet omkring dig. Måske fornemmer du dem i dit hjerte. Måske fornemmer du det i højere lag af din bevidsthed. Du er lyset. Lyset er dig. Stå her lidt. Fornem, sans, oplev din sandhed, som den folder sig ud i dig. Du hører til, du er. Og sammen med fællesskabet, åbner du dit hjerte, forbinder dig til lyset, mærker, hvordan det strømmer ind, bevæger sig i dig. Forbinder sig til din sjælskerne, til dit lys. Du overgår nu til et højere lag af din bevidsthed. Aktiver din dybeste bevidsthed omkring lyset og kærligheden. Og herfra begynder lyset at rejse sig. Strømme ud i hele din krop. Vækker din sjæl. Vækker din erindring. Storheden i dig. Hæv nu dine hænder og fornem energien her. Lyset, der strømmer dybt ind i dit hjerte. Og fra din kerne, ud igennem dine hænder, ud igennem rummet omkring dig, og ud i højere lag din bevidsthed. Hvorfra det sendes til alle dem, der har brug for det. Så lyset kan opløse sorgen. Så lyset kan opløse smerten. Så lyset hjælper alle dem, der har brug for at se deres eget værd. Så lyset vækker troen. Så lyset vækker håbet.
Mærk ønsket, intentionen dybt i dit hjerte. Om at sende lyset, kærligheden og omsorgen til alle dem, der har brug for det. Lad krige gå i opløsning. Lad sorgen og smerten forløses. Mærk letheden i din egen krop, dit eget sind. Mærk lyset og kærligheden i dit hjerte. Sans det med hver en celle af din krop. Med dine hænder kalder på at bevæge sig. Måske vende ind mod dig selv. Så gør det. Sans og oplev din egen intuition, dine egne fornemmelser. Det, som er sandt for dig. Sæt dig fri af de bånd, der holdt dig tilbage. Bånd fra tidligere tider, sorg og smerte. Bånd fra generationer. Bånd fra tidligere liv. Du er lyset. Lyset er dig. Gå med fred. Gå med lys. Bevar lyset og kærligheden i dit hjerte. Namaste.